Var corona, altså sygdommen i sig selv, en samfundskritisk sygdom? Var corona, altså sygdommen i sig selv, en samfundskritisk sygdom? Det var nærmest, hvad jeg vil sige, det største overgreb på mennesker i min generation, og jeg tror så lige, der går nogle år, inden at vi tør kigge ordentligt indad. Var corona, altså sygdommen i sig selv, en samfundskritisk sygdom? Altså det kan vi jo i bagklogskabens ulidelige klarsyn sige, at det var den ikke. Hvorfor? Og det er meget let at konkludere. Der var mange, der troede, der var det i starten, og sikkert også med god grund, især i starten af 2020, hvor vi jo lukkede ned i frygten for, at hvis ikke vi gjorde det, så ville vores sundhedssystem kollapse, og en masse mennesker ville dø unødigt. Men hvis vi kigger mod Sverige, som ikke lukkede ned, så er der ingen af de her to ting, der skete. Deres sundhedssystem havde travlt, ja, sikkert også måske urimeligt travlt på nogle sygehuse i en kortere periode, men deres sundhedssystem var ikke i nærheden af at bryde sammen. Hvis man får skabt nok panik i befolkningen, så er det virkelig svært at tage det tilbage. Altså når man ser en biolog fra Danmarks største universitet stå og vaske dagligvarer i sit køkken, altså den panik og den angst, det skaber et samfund, det kan jo nærmest ikke sammenligne med noget. Så det kunne man ligesom ikke rulle tilbage fra. Jeg tror, det er noget af den retning. Der kan man sige, der var ikke noget fagligt grundlag for det mere. Det tør jeg godt forstå. Okay. Så det her med at sige, okay, det var her bare lidt træls, men nu kommer vi igennem og så videre. Den køber jeg altså ikke. Det her, det var nærmest, hvad jeg vil sige, det største overgreb på mennesker i min generation, og jeg tror så lige, der går nogle år, inden at vi tør kigge ordentligt indad og få lavet en rimelig analyse af, hvad pokker der gik galt. Det er jo lidt svært at kigge indad, hvis man har været fanebærer for noget, der viser at være en katastrofe. Nye dødsfald per dag. Ja. Og vi kan se, de er lavet simpelthen dag for dag siden det er den 11. marts. Og vi er nu hernede. Vi havde 2 i sidste døgn. Ja, vi havde 2 i det sidste døgn. Ja. Men 2? Hvor mange er døde i alt? Altså, vi har et samlet tal på 643 døde i Danmark med covid-19. Hvor mange er døde af covid-19? Ja, det ved vi jo simpelthen ikke, hvor mange af dem, der er døde af en sygdom, som spiller sammen med covid-19. Og generelt må man sige, det er en ny sygdom. Noget af det, men det er jo bare igen for at holde fast i. Altså, men gennemsnitsalderen på dem, der dør her, den er 82 år. 3/4 af dem har kronisk hjertesygdom, diabetes eller nyresygdom. Så altså, er det et meget stort tal, synes du det her? Nej, det er det ikke, og det er jo gudskelov for det ikke er det. Vi havde kun 2 uger, hvor det var lige tæt på, der var lige over det, der betegnes som overdødelighed. Så det her tal, jeg er jo ikke glad for det overhovedet, at det er et tal, men når man ser på, i forhold til, hvordan... der vil altid være et tal, ikke? Præcis. Ja. Men i forhold til, hvor mange andre lande, hvad de har måttet betale af dødsofre, så er det her Magnus Heunicke, altså de 643, altså der dør 150 mennesker sådan lige knap og nap i Danmark om dagen. Ja. Der er omkring 2, der har covid-19. Altså der er også cirka 2 mennesker om dagen, der begår selvmord. Ja. Så det er vel ikke noget stort dødstal? Nej. Det er det ikke, og det er jo netop fordi, vi satte tidligt ind, og hele befolkningen var med til at holde afstand. Fordi hvis vi ikke er i nærheden af at være der, hvor vi er med kapaciteten på sundhedsvæsenet, vi har et meget lavt dødstal. Det var de 2 grunde, du nævnte indledningsvis. Hvad er det så, det handler om nu? Jeg skal jo bare forstå, hvorfor vi laver nogle indgreb, som er meget dramatiske. Altså, der er lige knap 30.000 mennesker, som er blevet arbejdsløse på grund af det her. Ja. Der er folk, der dagligt mister deres arbejde, så derfor er det nødvendigt for selvfølgelig os alle sammen at forstå, hvad er præcis bevæggrunden for det. Men grunden til tallet er, det er jo et højt tal, men når du stiller det i forhold, så er vi enige om, så er der mange lande, som vil have et meget, meget højere tal, end vi satte. Vi ved ikke engang, hvor mange af dem, der er død af covid-19. Det er jo netop, fordi vi satte... Nej, men de døde med covid-19, og grunden til, at det ikke er trods alt højere i Danmark, det er, fordi vi satte tidligt ind. Reagerer vi for sent,
Og så får den lov til at sprede sig, og så kommer der til at være mange indlæggelser, som går ud over vores sundhedsvæsen, og også mange dødsfald. Det er det, I tror? Ja, så blev det fredag eftermiddag. Mette Frederiksen gik på. Vi får nye stramninger. Hun har lige fået lov at lukke vores forretning ned en gang mere. Luk klokken 10 om aftenen. Jeg ved ikke, hvor de får ideen fra, om det er en kugleramme, de sætter med og ruller rundt med og ser, om det er klokken 8 eller klokken 9 eller klokken 10. Jeg ved ikke, hvor de får idéerne fra, men på den her måde her, der kan vi slet ikke drive forretningen mere på nu. Det er jo en desperat mand, det her. Ja, det er det. Jeg har godt også talt med andre og hørt og læst rapporterne fra Horesta og dem, som organiserer restaurationsbranchen, og de er helt sikkert... Men Magnus Heunicke, hvad skal han navigere? Hvad skal han kigge efter, når han skal finde ud af i fremtiden? Okay, nu er det lige før, jeg skal lukke min forretning. Måske kan jeg åbne op snart. Hvad er det så, han skal kigge efter? Fordi det er vel ikke smittetallet? Nej, fordi der kan ikke kun laves et tal og sige, men når det her tal er på det her niveau, jamen så hvad skal han så kigge efter? Fordi det handler også om, hvor er det smitten sker. Og noget af det, de er kommet frem til, det er jo, at der desværre er sket for stor en smittespredning på natteliv og cafélivet osv. I de her nattetimer. Og derfor så havde vi jo tidligere sagt, I kan være åbent til klokken 2. Nu er vi nødt til i en periode at sige, det bliver desværre klokken 10. Men kan du igen, og nu ved jeg godt, at vi vender tilbage til lidt det samme, men altså, at det er Per Dupont, han sidder der og tænker, altså, der er ikke rigtig mange, der dør. Hospitalerne er ikke i nærheden af at være overbelastet, og alligevel så bliver jeg påduttet det her af en regering, som formulerer sig uklart om, hvor vi skal bevæge os hen. Af en regering, som formulerer sig uklart om, hvor vi skal bevæge os hen. Det var nærmest, det vil jeg sige, det største overgreb på mennesker i min generation, og jeg tror så lige, der går nogle år, inden at vi tør kigge ordentligt indad. Var corona, altså sygdommen i sig selv, en samfundskritisk sygdom? Altså det kan vi jo i bagklogskabens ulidelige klarsyn sige, at det var den ikke.